Til EM i Rusland fik vi da skrålet Wonderwall nogle gange. Det var indblandet for sokker også nogle øl og lidt forskelligt badet efter vi havde vundet, så det var super sjovt. Må vi hellere lige stemme gitaren en gang. Nu har vi haft med sådan til EM for hold i Rusland for eksempel, hvor vi så spillede vi og sang der, og vi har også haft med til en masse ture i Asien, og så har vi sådan spillet og sunget lidt og sådan noget, så jeg synes at den har givet mig rigtig mange gode oplevelser, bare det at jeg kan spille det sådan stille og roligt, det synes jeg har været rigtig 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 givende på rigtig mange måder. Så jeg er virkelig glad for, at jeg tog det op og lærte det, dengang jeg var lille. Fordi man mister ikke bare det at kunne spille. Det er lidt ligesom at køre på cykel. Men det er ikke sådan, det bare lige forsvinder. Så jeg er glad for, at jeg kan spille. Jeg har jo spillet guitar i mange år, faktisk siden jeg var helt lille. Og så tror jeg, at Anders Antonsen, han har set mig spille nogle gange, og så tænkte, det her, det vil han også gerne. Og så spurgte han mig, om jeg kunne lære ham det, og det sagde jeg selvfølgelig ja til. Så har vi haft med ud til turneringer, og vi har haft gitaren med rundt i Asien og alle vegne. Og nogle gange har vi sågar også købt den billige guitar nogle steder, så vi kunne øve os ud til turneringer. Og det har sgu været meget sjovt. Sidste år der ringede Anders Skorup til mig og spurgte, om jeg ville spille lidt guitar til hans bryllup. Og det vil jeg jo selvfølgelig gerne. Anders' kone Ida har en rigtig god veninde, som er sanger, og som så skulle synge et par numre, og så spillede jeg så ved siden af. Så det var super hyggeligt, og han sagde i hvert fald, at han var glad for det, så det regner jeg med, at han var.